It's gonna blow up. It's gonna blow up. It's gonna blow up. Cocktailkøkkenet. Hej og velkommen til Cocktailkøkkenet. I dag der er vi tømmermænd, og vi skal på en eller anden måde hurtigt komme af med dem, for vi skal i byen igen i aften. I kender alle sammen filmen. Vi gør det bedst med en red eye. Vi skal have fat i et halvt liters glas. Vi skal have fat i noget bourbon. Vi skal have fat i noget tomatjuice. Vi skal have fat i noget øl. Og til at toppe det hele af med, tager vi lidt frisk æg. Værsgo. Vi starter med 4 cl bourbon. Halvt op med tomatjuice. Og halvt op med øl. Og som sagt, til at toppe det hele af med, tager vi et frisk æg. Værsgo. Red Eye, som vi kender den. Velkommen. Cocktailkøkkenet.